touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. I denne episode følger vi den tidligere livredder og lastbilchauffør Fritz Müller i håbet om at få spottet sit talent inden for basketball. Fritz har valgt at søge nye græskange, da karrieren som livredder ikke gik som forventet. Fritz blev fyret. Fritz Müller har altid haft en indre passion for netop basketball, og har derfor valgt at rejse til metropolen London, hvor Fritz har lejet sig ind på Elmwood Hotel, som efter Fritz' egen opfattelse er et af de fineste og mest luksuriøse hoteller i hele London. Mit navn, det er Fritz Müller. Det der liv er der, det var sgu ikke lige, det var fandme nemlig ikke lige helt mig. Til gengæld så har jeg sgu altid vidst, at jeg bare var pissegod til basket. Altså pissegod. Så nu har jeg valgt at gå all in på det lort. Så kan I godt smøre mig op, fordi at, nu stikker det bare helt af. Fritz har arrangeret et møde med en engelsk talentspejder for at få lov til at vise sit talent inden for basket. Men mødet med talentspejderen går dog ikke som forventet, og han kan desværre ikke tilbyde Fritz den kontrakt, som han så inderligt har håbet på. Men han får i stedet for nogle gode råd med på vejen om, hvordan han kan blive bedre til basket. Så mens Fritz vender snuden hjem af og får sig et velfortjent hvil, afventer vi andre spændt på, hvordan Fritz vil klare sig videre i livet.